Hej med jer, velkommen til den her video. Eller, det må jeg fandme undskylde. Det er fandme pinligt. Fandme ikke sådan, man laver en intro. Halløjsa, og velkommen til den her video. I dag rammer vi Minecraft. Og sådan noget. Så tænker du måske, hvad rammer vi inde i Minecraft? Jo, vi rammer det selvfølgelig i Hypixel. Og så tænker du måske, hvad fanden rammer vi inde i Minecraft i Hypixel? Og så svarer jeg selvfølgelig, det er jeg ikke sikker på endnu, det skal vi lige finde ud af. Det her, vi skal spille, eller jeg ved godt, hvad vi skal spille nu, men vi skal spille det rigtig sej her, som så hedder Murder Mysteries. Ja, okay, Roll Innocent, Stay Alive, Øj, der er guld. Vi skal åbenbart bare holde til liv. Det kan vi godt finde ud af, håber jeg. Jeg har hele 2 stykker guld nu. Fuck, hvor sygt. Right, jeg caller det. Ham der i den røde ting der, ikke? Ham der med det, i den her røde der, med det der på, det er morderen. Han er FK. Jeg var forkert på, der var så ikke ham der i den røde. Det var ikke, ja, det kunne godt have været. Oj, der er en, der gemmer sig her. Kæft, han er god, han overlever og sådan noget. Oj, der ligger bare en bue her. Du kan godt tage den bue. Tag den bue for helvede. Tag den bue. Tak. Ja, så løber du efter ham der slog folk ihjel og skyder ham. Som du så forhåbentlig så. Jeg mener, du er komplet idiot og helt blind. Du skal ikke stå gennem. Du skal ikke stå gennem dig. Okay, over lige, der er sådan pingviner med, det spiller. Pingviner? Fuck, hvor episk. Men du kan da ikke bare stå der hele dagen, mand. Skal du bare lage det. Du kan ikke bare stå. Det er ham der. Sky ham. Hvad laver du? Er du helt væk? Nu skal jeg fortælle dig noget, ikke? Dengang jeg var barn, så... Nej, det er en dårlig historie. Nu skal jeg fortælle dig noget. For at klare dig i vildmarken, så skal du skyde morderen. Fordi morderen slår folk ihjel, og du er folk. Eller du er et folk, eller du er et folk. Hallo, sprechen Sie Deutsch? Ich heiße William, ich bin ein richtig sei Bavianen. Und ich bin... Hvad fuck? Hvad er du for en? Hvorfor? Er der rotter med? Ham derovre. Der er... You win. The murder ran out of time. Nå, så vi kan også vinde, hvis morderen sådan ikke får nok eller. Fuck, det er nemt at vinde jo. Hvad mindre man er morder. Oh fuck. You innocent. Roll innocent. Stay alive as long as possible. Okay, jeg står heroppe. Jeg går op i et træ og gemmer mig. Kan jeg komme op i træ? Skal jeg stå på Iron Gold? Jeg kan komme op i... Jeg skal ikke op i Iron Gold. Det er ikke det, jeg vil. Vidste I godt, at hvis jeg står her, så kan det være, at jeg vinder. The detective has been killed. Nej! Så skal jeg se, om jeg kan få en spue, jo. Her. Der ligger der lige sådan en. Hva? Ja. Hvorfor stod det der? Hvad? Hvorfor stod... Fuck, jeg misset. Løb! Nein! Nein! Ich bin dead! Scheiße! Sejt. You win. The murderer ran out of time. Hold kæft. Vi er gode. Min sang er lige så dårlig som når man smager af en lime. Den her gang ikke også, vil jeg gerne være sheriff eller morder, fordi det er lidt kedeligt at være innocent. Ja, okay. Og der er klaver. Vi kan lige spille en sang. Er I klar? Og 3, 2, 1, nu. Fuck, jeg er god. Måske ikke. Roll detective. Der sker noget nu. Find nogen, der har noget. Det er dig, der har noget nu. Det kunne godt ligne, det var dig. Så jeg lige dig have noget i hånden, var. Nu skal jeg... Altså, var det bare cool? Det går, det bare cool. Du skal ikke stå og kigge bare på den måde. Ikke? Der er nogen, der dør. Hvor fanden dør folk? Folk dør der. Er du morder, hva'? Jeg har en teori. Jeg tror, han var morder. Og jeg er indsendt. Sygt. Jeg skal bare overleve. Det er rigtig hyggeligt. Ved du hvad, jeg skal op på den kran her. Du kan ikke stoppe mig. Ja, det kan du godt, men det er lidt... Lad være med det. The detective has been et eller andet killed. Hvem har killet detektiven?
Er det dig? Kilo nu? Det kan godt lyde sådan venlig lidt. Det var der lige en der. Det er ham der. Det er ham der. Nej. Gå den vej. Eller den vej. Eller den vej. Du skal bare ikke herop. Nej. Gå væk. Gå din vej. Ich will nicht. Hvor fanden blev den af? You win. The murderer has been stopped. Roll innocent. Okay. Fuck, glæder mig til den 2. april. Ved hvad der sker den 2. april? Det kan jeg da godt lige fortælle jer. Der kommer sådan en teaser trailer til Five Nights at Freddy's 2. Altså filmen, ikke godt, fordi spillet er sådan lidt allerede kommet. Sådan for sådan rimelig mange år siden. Er du morder? Er du morder? Er du morder? Det er ham der. Ham der, han er morder. Hvad laver han? Det er morderen, den der. Det er morder. Kan jeg tage mig op? Sådan der. Opad. Nej. Nej, det virkede ikke. Subscribe.